Hej videodagbog. Det er nu mandag eftermiddag, og jeg har lige fundet ud af, at jeg er gravid. Jeg er helt i chok. Jeg ved overhovedet ikke, hvordan jeg skal tænke om det, men det er ligesom noget til, jeg er nødt til at finde ud af, hvad jeg egentlig gør. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige til mine forældre, og hvordan de vil reagere. Og det vil jeg så i løbet af de næste dage sådan tænke over. Hej, det er nu tirsdag, og jeg har tænkt over de konsekvenser, der er for, at jeg blev gravid. Og jeg har bestemt mig for at tage snakken med min kæreste og min familie. Lige nu venter jeg sådan set på, at han kommer hjem, så vi kan få det snakket om det, og så kan vi altid tage snakken med mine forældre. Jeg har bestemt mig for at sige det, som det er, at jeg er blevet gravid. For det er den bedste måde at komme frem i livet på, i stedet for at lyve om tingene og holde det hemmeligt. På den ene måde, der vil jeg bare overhovedet ikke have det her barn, fordi jeg vil have en uddannelse først. Og jeg vil have styr på mit eget liv, og det føler jeg ikke, jeg har rigtig nu. Hej igen. Det er nu onsdag, og jeg har vidst i et par dage, at jeg var gravid. Jeg har fået snakket med min kæreste og med mine forældre, og de synes, jeg har fat i noget af det rigtige. At, de synes også, at jeg skal have en uddannelse, før jeg ligesom sammensætter min familie. Men jeg er bare bange for at få det fjernet, da jeg føler, at jeg forhindrer det her barn i at blive født og få et liv. Men jeg er nødt til at tænke på mig selv i den her situation, for jeg vil nødig have, at det her barn, det skal få et dårligt liv, og så vil jeg hellere få det fjernet. Hej derude. Det er nu torsdag og sidste dag, jeg deler mine frustrationer og mine overvejelser med dig. Jeg har gået og tænkt de sidste dage og kommet frem til, at jeg vil have en abort, fordi jeg ikke er klar og psykisk stærk nok til at kunne passe det. Jeg har så meget i mit liv lige nu. Jeg skal tænke på mig selv i den her situation, med at jeg ikke er stærk nok. Jeg kan ikke passe det her barn, så er det bedst at få en abort. Jeg har fået en tid i næste uge, og jeg glæder mig lidt til at få det fjernet, men stadigvæk, der er noget inde i mig, som siger, at det er forkert. Jeg er med til at gøre sådan, at der er et liv, der ikke får et liv. Så derfor har jeg fået nogle samtaler hos en psykolog, der ved med mig selv, at det bliver rigtig hårdt for mig at skulle have fjernet det her barn. Gå med tanken om, at jeg har forhindret et barn i at få et liv. Det kan jeg slet ikke. Men jeg ved også bare med mig selv, at hvis jeg ikke fik den her abort, så ville det blive værst for mig selv. Og det kan jeg heller ikke. Så jeg håber, I forstår mig.